Sofie, som er en af vores mest loyale kunder, har lige lagt en kæmpe ordre, så jeg tænker, at jeg lige vil ringe til hende og sige tak. Det er spændende, om hun tager den. Det er så fint. Hej Sofie, det er Nana fra Joaja Haircare. Hej. Jeg ringer sådan set bare for at sige tusind tak, fordi at du jo lige har lagt en kæmpe ordre. Ej, hvor er det sødt at dig at ringe for det. Ja, jamen, jeg er mega glad for jeres produkter. For et par år siden, der afbladede jeg mit hår, og det blev fuldstændig smadret, ødelagt og kruset og you name it. Og så begyndte jeg på jeres, den der lyserøde serie, jeg har, og den har virkelig seriøst bare ændret mit hår. Og nu er jeg bare endt ud i at være totalt afhængig af jeres hårvitaminer og børste og alt jeres serie, alt sådan, og det er simpelthen så godt. Ej, det er da helt fantastisk. Ja, men det er lidt en love story, bare med håret. Det jeg sådan set også lige ringer for at sige, det er, at du har lagt en kæmpe ordre, og til den, der smider jeg altså lige lidt ekstra lækkert i til dig som tusind tak. Ej, altså, jeg ved, jeg er stille mundlar, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. tusind tak. Det er os, der takker, men det var det eneste, jeg ville, og så må du bare have en rigtig god dag. Tak skal du have. I lige måde til dig. Tak. Hej hej. Hej hej.